Om lidt over en uge går det løs mod Brøndby hjemme i CS Park. Kan du mærke, at det ligesom begynder at nærme sig det hele? Ja, det kan jeg. Det kan vi alle sammen. det er selvfølgelig noget, man glæder sig til. man kan sige, at træningskampe er, er én ting. Og, når det går løs i Superligaen, det er noget helt andet. Og med, et fyldt serspark, CS Park, så, så, bliver det, så bliver det noget at se frem til. Ja, det kan man godt. Altså sådan, vi bygger jo op til det her i preseason, og vi kan godt mærke, at vi er, vi er ved at være der, nu, hvor nu skal vi være klar. Nu skal kroppen være klar. Nu skal vi mentalt til at, at tune ind på, på den første kamp. Helt klart. Opstart er jo, hvad opstart er, men du har brugt øh, den her i en ny klub, øh, hvor du nu skal lære en masse nye ting og få ny taktik ind under huden. Hvordan har opstarten for dig været? Jeg synes, det har været utrolig nemt øh, at komme ind i truppen. Og så er opstart jo som det er, at det er hårdt og krævende, og, og vi har givet den gas, øh, så, så vi, har, vi har lagt på så meget som muligt. Og har haft nogle gode træningssessioner, haft nogle gode træningskampe. så jeg føler, at vi er ved at være der, hvor vi skal være. Hvad er vigtigt for dig ligesom, at komme til en ny klub her og så bruge opstarten på? Klart på, at på at lære menneskene at kende. selvfølgelig så er det vigtigste ude på banen, men, men, men jeg, jeg, jeg har også skulle lære folk at kende. Og, ja, øh, prøve at fornemme kulturen og sådan noget, men det, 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 det her det har min holdkammerat gjort utrolig nemt for mig, så, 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 det har været fint. Vi har fået nogle nye spillere ind, som, som, som vi har fået ind på holdet, og som vi har hjulpet til at komme lidt ind i spilsystemet og taktikken. Øh, øh, det, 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 synes jeg egentlig har været nemt for dem at, at komme ind i, i gruppen og, og, det hele. Øh, og så er det klart, at vi selvfølgelig mistet nogle, nogle spillere, som, som, hvor der er andre, der skal ind og tage over, og, og hvor de får muligheden for, for at vise sig frem. Øh, og så tror jeg egentlig bare at det handler meget om at om, om at fortsætte lidt som vi gjorde sidste år. Øh, og se om vi kan komme op i niveau og det, det skal vi, fordi at, øh, når Brøndby kommer så, så ved vi hvad de kommer med og, og, og de forsvarende mestre kommer altid med, med fuld skrald, så det er noget vi skal, vi skal tage imod. Hvordan er det lige at have sådan en kamp i event derhjemme hjemme i Sears Park på foran ja masse af venner. Nå, det er da fedt. Det, det, det kunne da ikke blive meget, meget bedre, tror jeg Brøndby hjemme i den første, så, så er vi ligesom i gang. Og det, det håber jeg og tror på, kan blive godt til os, at, at, at det kommer, at der kommer sådan en stor kamp. Og hvis vi så omvendt kan, kan få en sejr, så, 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 ligger vi rigtig godt for land. Vi skal ud og, og vise, at, at, vi, at vi vil, vil det for alvor i år. Så, så, det, så det bliver utrolig spændende, og så bliver det bare dejligt at få, en masse masse mennesker på på stadion. Det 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 bliver bare fedt.